Ja, en rigtig tøsdreng er det. Hov, de er sikkert heller ikke for gode selv. Hvem starter det her? Det var dem. Ja, nogen må være begyndt. Må du forklare os stille og roligt, hvad der skete? Vi kom bare fra Kom lige herovre, men... Sig mig lige en gang, den knaller der, er den lovlig? Jeg vil lige sige til Danmark, fordi... Der kan vi selv se, hvad det er sendt til dig. Den der 100 små drenge, så de er så kloge. Jamen, de har jo ikke gjort noget. Ja, du skal altså være storskud. Ej, kom nu, for alle sammen lige går den. Okay, så er det ikke de smarteste. Nej. Vi kan nok forstå, at vi kan ikke gå i længden. Hvis vi ikke kan til det til jer, så kan I ikke lade sig flere fester. Og det gælder både på i skolen, på skolen og i klubben. Vi må kunne stole på hinanden, og I må vise, at I kan nok jeres ansvar både over for os og hinanden. Kan I godt selv se det? Jo. Det eneste, der sker, hvis I kommer bag ordentligt, er, at I ødelægger det for selv. Det der er for dumt, er det ikke? Jo. Giv en anden hånd. Og så tager I for forældrested, jeg skal snalle der det dag. Der er ikke mere ballade i aften, vel? Og I andre, I går ind og hjælper på Mortensens bedstmøder op. Klokken er 11 ved at være 12.